Hej, jeg hedder Rune Kampe, og jeg vil gerne vise jer en øvelse fra en træningsapplication, som udkommer senere på året. Det er 30 øvelser i 3 forskellige niveauer, og den øvelse, jeg gerne vil vise jer nu, den er fra niveau 2. Det handler lidt om, at vi ikke alle sammen, ligesom Mark Selby, altid lander på den rigtige side af blå, og der er jo nogle af os, der engang imellem må redde en situation på den forkerte side af blå. Der er 3 forskellige muligheder, som jeg gerne vil vise jer i dag. Et stunt shot, et med check side og et deep screw shot. Første rutine, deep screw shot. Hot og blå, ind i bundbanden, over i sidebanden og ned til nogle røde hernede. Stunt shot med en halv snip skævt til venstre side. Ind igennem her og ud igennem her igen og ned til røde hernede. Rutine nummer 3, check side, 2 bander, running side, ind i bundbanden, over i sidebanden og fuldt skævt ned til nogle røde hernede. Check side, det er meget svært,